Jeg hoppede i en super feminin løbetop fra Casal, Peruvian Boxback. Rigtig lækker og behagelig at have på. Den har sidepaneler her i siden, der gør, at pasformen er rigtig god. Den er god svedtransporterende. Den bliver ikke tung i stoffet, når det er, man sveder, og jeg er super god til de varme sommerdage som løbetop.